Jeg hedder Svend Brodersen. Jeg er ejer og også direktør for det her selskab, som ejer Gram Slot. Gram Slot ligger i midten af Sønderjylland, og hvis der er noget, Gram Slot altid har været stolt af, så er det vores landbrugstraditioner og kvægbedriften på Gram Slot. Og i dag der har vi 950 køer fordelt på tre gårde. Det er over 3.000 hektar økologisk landbrug. Det bedste ved at være på en kvæggård, det er, at der er sådan en helt speciel rytme. Den er stille og rolig. Køerne har en helt speciel måde at være på. Man skal være afbalanceret, man skal være rolig. Og det kan godt være, at man kommer ind i en stald og tror, jamen der er alt for mange dyr til, man kender dem. Men det gør man, når man arbejder med dem hver eneste dag, og de kender en. En god kvægmedarbejder er en med et roligt temperament. En, der er god til at omgås dyr. En, der kan være god til også at arbejde sammen med andre. Også en, der kan lide, at ens krop forandrer sig, når man har arbejdet 4 måneder på en kvæggård, fordi så flytter tyngdepunktet sig op omkring skuldrene og armene, fordi man simpelthen får rigtig meget fysisk arbejde på den gode måde, når man arbejder med køer, fordi der bruger man sin krop. Rigtig mange af mine kolleger som arbejdsgiver, de sætter stor pris på folk, der har arbejdet på landet, fordi de ved, de kan få noget for hånden. De kan fungere sammen med andre mennesker. Og derfor kan jeg kun anbefale, at I kigger på, om I kan finde et sted at arbejde ude på landet.